Hvad så YouTube, og velkommen til den her video. Som I nok kan høre på min stemning, så er det her ikke en video som de andre, hvor det er totalt positivt og alting op at køre. Jeg tænkte, jeg ville lave den her video ligesom for at snakke om alt det her over de seneste måneder, siden sådan starten af sommerferien til nu. Da jeg overhovedet ikke... der er mange ting, vi skal snakke om, tænker jeg. Som sagt vil jeg gerne starte ud med at sige, at dem, der nok har set min video og stadig ser mere og sådan noget der, nu siger jeg stadig. Som vi nok, hvis I har set mine sidste par videoer, så har jeg altid vel snakket. Jeg har altid sagt, at jeg har ikke uploadet og så videre. Og ligesom, jeg har altid sagt nogle ord, jeg vil altid gerne snakke i starten af videoen. Derfor tænker jeg sådan, i stedet for alt det der hulter til bulter og kan man sige forvirring rundt omkring, hvad jeg mener og sådan noget der, så tænker jeg bare, at jeg lavede den her video for at snakke om det hele, hvis nu nogen er interesseret i, hvad jeg mener. Som sagt, jeg har overhovedet ikke været det, man kalder consistent. Jeg har overhovedet ikke uploadet relativt meget, som jeg plejede at gøre. Der er virkelig nogle gange, hvor jeg bare sagde, du ved, hvis jeg har set det i mine videoer, så har jeg sagt, jeg vil mega gerne i gang igen. Og det er ikke fordi, jeg har været stoppet på den der måde, men jeg har virkelig været så nedtrykt på dem på YouTube-planen, at jeg bare var kommet til den der konklusion af, at nu er det nok. Hvilket jeg synes er virkelig, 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 virkelig ærgerligt. Fordi det er overhovedet ikke det, jeg vil. Det kan jeg mærke ind i mig, når jeg siger, at det er ikke det, jeg vil. Jeg vil virkelig gerne have det der som et job, som en hobby. Et rigtig, rigtig lækkert plus, at jeg også kan gå hen og tjene penge på noget, jeg elsker at lave. Fordi 100% den lange... Altså, jeg missede jo aldrig det der to dage om ugen, hvor jeg uploadede. Missede jeg jo aldrig. Og dengang, der gik det bare lækkert, fordi jeg fik mange views. Jeg fik mindst 10.000 om per video. Og det var ligesom det høje standard, jeg satte for mig selv, at de her videoer skal have over 10.000 views. Jeg ved ikke, det stemmer lidt til hovedet, kan man godt sige. Men jeg nåede at lave det, og jeg tjente penge på det. Det var ligesom sådan, jeg kunne blive ved med at lave det, for nu er jeg begyndt på gymnasiet, og det er ligesom bare lidt for at have det sådan af. Det er meget godt, så man ikke skal ud og finde noget andet, da jeg ikke er en person, der er overhovedet ikke på penge. Hver gang jeg har uploadet videoer de sidste gange, så har jeg virkelig fået det dårligt. Fordi jeg ikke føler, at mine videoer er på det samme niveau, som de har engang været. Og det ligesom resulterer i, jeg ved ikke, en eller anden årsag, så får jeg en dårlig følelse ind i kroppen. Og det er heller ikke, fordi jeg gider at sidde her og tude, eller sidde og skæve mig over noget. For det gør jeg ikke. Altså, du kan høre på, hvordan jeg forklarer tingene. Det gør jeg ikke. Jeg vil bare gerne lave den her video for at forklare det her. Konklusionen af den her video af, at jeg vil begynde at grind og få video op igen. Så hvis det så går dårligt, så er det der, man går hen og sige, at det her, det går sgu ikke. Det er ikke mig længere. Men nu giver jeg det en stor chance, fordi virkelig, altså, jeg kan godt få nogle af de årsager. Altså, normalt, altså, jeg kom til den der konklusion, hvor det er nok, jeg gider ikke mere. Hvilket jeg synes er virkelig synd. Og mens jeg ikke går og ikke laver noget, fordi jeg tænker bare, at jeg bliver mere og mere irrelevant. Jeg ved det. Men altså, føler jeg bare mere irrelevant end normalt. Og ligesom der, jeg møder fans og sådan noget stadig, eller følger, jeg møder jer, der følger med derude. Og det varmer mit hjerte, at I stadig gider at komme hen til mig, at I stadig er, som I plejer at være, at der overhovedet ikke er noget problem med det. Forstår I? Altså, I stadig gerne vil have taget billeder med mig, I stadig bliver rigtig glad for at se mig. Det er ligesom der, hvor jeg får skyldfølelse på mig selv, for jeg ligesom ikke laver noget, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så ligesom her, ja, det ligesom er gået op for mig, at det her, det går ikke. Altså, der er stadig nogen, der vil se det. Jeg vil virkelig godt kæmpe op igen, og det er simpelthen bare video for at ligesom få plads, hvorfor jeg ikke har lavet video. Jeg har ikke lavet video, fordi jeg har holdt ferie. Jeg ligesom bare havde den der, det her, det er ikke mig længere. Og ligesom også bare den her, jeg vil gerne hygge mig, og jeg kan ikke egentlig magt at lave og arbejde så meget på en video, så jeg alligevel ikke får så meget ud af det, hvis du forstår. Jeg lægger rigtig, rigtig meget vægt, altså jeg lægger rigtig meget tid med videoer, og det er ligesom derfor, at hver gang jeg uploader en video, og det ikke lige gik som det plejede, så går jeg bare ned. Og det er automatisk, det er en automatisk følelse inde i mig. Og det er ligesom den, jeg skal lægge til side, for det kan du ikke rigtig bruge til noget i livet. Altså, du kan ikke bare sige, at fordi det ikke går godt, så kan jeg ikke blive ved med det her. Det er derfor, at jeg rigtig gerne vil begynde at virkelig kæmpe mig op igen. Jeg vil gerne kæmpe mig op på min niveau igen. Og kæmpe mig over det niveau igen, fordi jeg gider ikke stoppe. Det er ligesom min passion, som man siger. Men så hvis det ikke går, så er det jo ligesom der, man kan lægge det til side og sige, nu er det nok. Men for nu, så vil jeg virkelig gerne kæmpe mig op igen. Så ligesom den her video er bare en lille video for at fortælle det hele, hvordan det hele er. Så I ikke har, hvis der er nogen, der tænker over det, ikke har så mange spørgsmål. For der er mange, der faktisk har spurgt mig, om jeg stadig laver YouTube, og det har jeg jo ikke gjort de sidste par uger og sådan noget der. Ligesom, det var ligesom her, jeg skulle lave FIFA 18 video og sådan noget der, men jeg har spillet meget FIFA 18, så jeg har rimelig mange coins. Jeg har næsten 1 million coins, så det er meget godt, vil jeg mene. Jeg følte ikke, jeg gjorde det godt nok før, ja. Og ligesom der, hvor det begynder at ramme mig personligt.
Ikke fordi jeg tager det personligt, men det rammer mig bare personligt. Så ja, jeg håber I forstår hvad jeg mener. Jeg håber at det her det ligesom gav jer en svar på nogle af jeres spørgsmål omkring det her. Hvis det overhovedet havde nogen til at starte med. Men jeg håber I godt kan lide at høre på, at jeg virkelig gerne vil grind igen. Lad os komme tilbage på det samme niveau som vi var før. Jeg tænker bare, nu har jeg haft mange forskellige følelser i min krop. Jeg er ligesom ikke kommet ud med til jer. Der skal ske noget ved det, det er ligesom nu jeg skal i gang. Så ja, håber I den her video. Like og subscribe hvis I ikke har gjort det endnu. Og så håber jeg I er glad for, at jeg virkelig det er ikke, jeg er ikke ligeglad med det. Jeg er ikke ligeglad med den her platform. Vi snakkes til en ny video med noget bedre humør. Vi ses.